Moin. Nu er det sådan, at vi i PÅNGK, vi stiger og giver en gas i øvelokale. Og det er fordi, vi skal spille til Emergenza Festivals finale og Train i Århus. Det skal vi fredag den 22. maj kl. 9:30. Og vi vil blive tumpeglade, hvis I vil komme ned og give en gas sammen med os og Train. Det er sådan, I kan købe billetter igennem vores her i PÅNGK til 120 kroner et stykke. Og så er det endda en bajer med i pris. Det er fandme billigt. Så skal vi ikke bare sige, at vi ses den 22. Train. Det vil fandme blive glant. Så vil vi give en gas i øvelokalet her imens. 1, 2, 3, 4.